Jeg har så gennemgået et kursus i jQuery herinde på Codecademy. Og jQuery det er egentlig bare JavaScript, hvor der er nogle folk, der har sat og skrevet noget kode, således at man nemmere kan arbejde med JavaScript. Så det er simpelthen nogle små events, der bliver lavet. Og herinde under der er der så 5 øvelser og en challenge, hvor du bare kan gå ind og prøve på at lave din egen webapplikation. Og deres opsætning, den er rigtig god, synes jeg. De har delt alt op i store temaer. Så har de nogle funktioner inden under de temaer, hvor der så endnu en gang er flere forskellige opgaver, du kan gå ind over. Og det gør det rigtig overskueligt. Og så synes jeg også, det kører meget flydende. Det virker naturligt at sidde og kigge rundt imellem dem og løse opgaverne. Du kan gå rundt her mellem siderne og se både CSS'en og HTML'en. JavaScript'en. Og ham her Erik Weinstein, som har lavet de her øvelser med jQuery. Han er rigtig god til at formulere sig, synes jeg. Og han forklarer det meget stille og roligt, så alle kan forstå det. Og så gentager han også tingene flere gange, så for eksempel det her document ready, det er sjældent det står der bare sådan lige. Ja, det er fordi jeg selv har skrevet det. Og det er fordi at han mener at hvis du selv skriver det, så er der større chance for at du får det ind under huden, så du kan huske det til næste gang du skal arbejde med JavaScript. Og ja, jeg giver ham ret. Jeg synes det er dejligt at man får lov til at prøve at skrive det flere gange. Og den tager det meget stille og roligt. Den tager ikke store skridt ad gangen, og den gennemgår ned til allermindste detalje, hvad for eksempel document ready det betyder, og hvordan er opsætningen af en jQuery funktion. Ja, så er der det med at man kun kan komme væk fra en øvelse, hvis man har klaret den rigtigt. Det virker jo egentlig meget godt, men dog er der nogle få problemer med det, som for eksempel her, hvor der er en course jeg ikke har klaret, fordi at man skal have ham her lille møjermanden til at bevæge sig. Og jeg kan godt få ham til at bevæge sig, men det er ligesom om at jeg nok har gjort det på en anden måde, end han har gjort det. For eksempel her der har jeg, for at få den til at gå op og ned, så har jeg bare skrevet top, hvor den går væk fra toppen, og den går mod toppen. Men ja, det virker åbenbart ikke. Når jeg submitter her, så er den, så spørger den, om jeg har kaldt min animate funktion på min piece, og det har jeg. Så. Men det er nok det eneste problem, som jeg umiddelbart kan se. Ellers så synes jeg Codecademy gør det utrolig godt, og hvis du er helt ny til et sprog, så er det altså go-to hjemmeside. Altså næste gang, hvis jeg har et eller andet sprog, jeg skulle lære, som for eksempel Ruby eller Python, så er jeg helt sikkert starte med at gå herind, fordi at de har virkelig en god måde at gøre det på. Så ja, det er et rigtig godt program.